Så vent dog for helvede. Du kræfter også altid så. Skal du kalde mig langsom? Du er altid så pisse langsom. Pisse hurtigt. Hej. Hej. Velkommen til. Jo, tak. Du kan bare tage plads over sofaen der. Hej. Nå, Jes og Kim. Hvordan er det så gået siden sidst I var her? Ja, det kan du spørge ham om. Spørg mig om. Jeg har ingen idé om, hvad vi laver her, og hvorfor du er så sur hele tiden. Det er fordi, du aldrig er til stede, når vi er derhjemme. Til stede. Det eneste, du vil med vores forhold, det er at skændes. For eksempel her den anden dag. Prøv at se her. Skat, det er 3 kvinder, der inspirerer os. Sådan nogen som dig og mig. Skat. Hallo? Hallo? Ja, du kan fandme være nok. Jeg er træt af din opførsel herhjemme. Min opførsel? Hvad mener du? Ja, du ignorerer mig hele tiden. Jamen, du lader mig sgu da aldrig koncentrere mig om mit musik. Du koncentrerer dig aldrig om mig. Jamen, jeg er sgu da hele tiden derhjemme. Jeg får jo aldrig lov til at gå ud i byen eller noget. Jamen, når du er hjemme, så er du aldrig til stede. Du sidder bare og spiller ukulele eller ser sporten. Hvad er det, der gør jer så utrygge og så uenige i jeres forhold, som I er? Jamen, jeg har da godt opdaget, at når vi går ned ad strøget, mig og Kim, selv en sådan december måned, hvor det hele det bare skal være hyggeligt, så render han alligevel og tjekker andre fyre ud. Vender og drejer hovedet hele tiden. Det passer overhovedet ikke. Og hvis det var omkring det emne, så skulle du overhovedet ikke spille uskyldig. Jeg har også godt fanget dig i at kigge på fyre. Hvem vil have den anden dag? Jamen, vi stod der til yoga, og det hele det gik bare som det skulle. Jeg havde styr på min stilling, og ja, det kan man så ikke sige, at du havde. Jamen, jeg har heller ikke gået til yoga før, og jeg synes, det var faktisk lidt svært, når det var første gang. Og jeg havde også sådan lidt ondt i knæene. Ja, du ved godt, jeg har dårlige knæ. Jamen, det er jeg da ligeglad med. Det korte og lange er også bare, at du stod bare på alle 4 og stirrede på ham der bøssen foran. Jamen, jeg blev nødt til at følge med i, hvad instruktøren gjorde. Altså, jeg kan jo ikke Jamen, så du ikke, jeg kiggede på dig. Jamen, jeg var så optaget af instruktøren. Jeg kiggede på dig og sagde, hvad fanden laver du, mand? Namaste. Namaste. Hey, hvad fanden gik det på? Jeg så sgu da godt, at du tjekkede hans røv. Nej, jeg gjorde jo ikke. Har du ikke hørt af mig, eller hvad? Jeg så på instruktøren, for jeg er ikke så vant til at lave yoga. Hej. Hej, Jes. Hej. Hej, Kim. Tak for i dag. Vi ses. Ja, det gør vi. Men har I prøvet med noget kvalitetstid, hvor I for eksempel bare sidder hjemme og hygger jer? Ja, det har vi da prøvet, ikke, Kim? Det gik jo ikke særlig godt, vel? Du lå jo der, da jeg kom og sætter mig i sofaen, der lå du bare med popcorn ud over det hele. Altså, jeg spildte dem ved et uheld. Ja, og hvad så? Du lå stadig og fyldte af helvede til. Ej, altså, jeg fyldte slet ikke så meget. Det synes jeg ikke. Altså, prøv at se. Jeg lå bare der og sov lige så stille. Hold nu op, du lå sgu der og sov og fyldte med dine store, lange, fede ben. Det var skide irriterende. Jeg kunne næsten ikke koncentrere mig om den gode film. Det er noget, du finder på. Ej, nu må du satankraftet og sparke mig. Stop. Nu bliver Du overdriver. nu bliver jeg sur. Jamen, du overdriver. Det gør du. Du skal altid overdrive. Det er sket én gang. Popcornen var pissevarm, for jeg havde lige taget dem ud af mikroen, så jeg kom ved et uheld til at spille dem ud over sofaen, fordi jeg brændte mig. Og det med søvn, du ved godt, jeg har et meget stort søvnforbrug. Så jeg har en meget god undskyldning for at sige, at jeg arbejdede meget sent dagen før. Arbejdet sent. Ja, jeg arbejdede sammen sent. med dine veninder. Jeg har sgu ikke været sammen med mine veninder. Jeg sad på arbejde og klokken til kl. 12. Jeg er aldrig sammen med mine veninder. Jeg er fanget her som en lille slave. Hey! Kim og Jes, vi kommer ikke videre i dag med det her. Det I er nødt til. I er nødt til at gå hjem, og så er I nødt til at snakke sammen. Og få det her problem løst. Det er ikke noget, jeg kan hjælpe med.
Kims. Det er ikke Kims, det der. Jeg kender det lugt. Til Holmes. Fuck. Det er til på. Jeg vidste det. Kim! Du har været sammen med vores parterapeut. Jeg vidste, den dag ville komme. Jeg vil ikke lyve for dig, Jes. Jeg har været sammen med parterapeuten. Hvordan kunne du gøre det? Altså, hvis det har været muligt i vores forhold, så er det nok bare ikke meningen, vi skulle være sammen. Hvordan kan du sige sådan noget? Kim! Kim, jeg troede du var min! Kim! Vel, Jes. Optagelse 1, scene 1, action. Satans pige i røvhuset. Det skal jeg fortælle dig. Som om du ikke også kigger, hvis der er en eller anden stor, flot, solbrun fyr med store biceps. Du har været sammen med vores parterapeut. Du har været sammen med vores... Hvad var det, jeg skulle sige? Jeg vidste, den dag ville... Lad være med at se sådan der på mig. Nu skal jeg fortælle dig. Og nu skal jeg fortælle dig. Og dig.